Hej med dig. Det er Christine fra Spirekassen. Og jeg vil lige huske dig på, at det er faktisk lige nu her, du skal til at bestille din blomsterløg. Blomsterløg, de lægges i perioden fra september og til og med november måned. Og så blomstrer de næste forår. Vi har brugt en del tid på at forberede dette års sortiment af blomsterløg. Faktisk startede vi allerede med at forberede os i marts-april måned. Og nu her er de ved at være på trapperne, og så kan du bestille dem. Vi har virkelig gjort os umage, og vi har kun valgt alt det rigtig, rigtig lækre. Der er ikke så meget af det, som du kan købe i supermarkederne. Det har vi sådan faktisk valgt fra, og det er kun virkelig lækre ting, du kan få hos os. I år der har vi gjort ekstra ud af vores temakasser til løglasagnerne. De der løglasagner, hvor man lægger blomsterløg i lag i en krukke. Og dem kan du glæde dig til, sådan vil jeg sige det. De kommer i tre udgaver i år, og der kommer selvfølgelig også en bivandlig temakasse og alt muligt andet. Vi har også We Love, konceptet, som vi startede i foråret. Vi har nogle lækre, lækre bomuldsposer med blomsterløg, som også er specielt udvalgt. Du er så velkommen ind på vores side. Vi hjælper dig altid gerne, hvis du er i tvivl om noget som helst. Men gå ind og kig og bliv forelsket i noget. Ring til os, hvis der er det mindste. Vi ses.